I dag der står jeg her på Fortegården i Risskov, som er en selvejende institution. Vi har kulturtema uge, hvor vi blandt andet har inviteret nogle pårørende her til aften, for at de kan se de aktiviteter, vi har haft gang i her siden i mandags. Fordi vi jo egentlig rigtig gerne vil være en del af at fejre Aarhus er europæisk kulturhovedstad. Og derfor jamen, så har vi simpelthen valgt at have kulturtema uge, hvor vi har taget udgangspunkt i nogle af de ansattes hvad kan man sige, kulturbaggrund, som er fra Indien og fra Grønland. Jeg hedder Nugak Løbert. Det er fordi min ven, han arbejder her, så han spurgte mig, om vi kan lave noget her. Vi skal lave det grønlandske maskedans, Uajalnok, og trommedans, Rilatsasunok, og synge grønlandske sange, og læse mine digte. Så nu i anledning af den europæiske kulturhovedstad her i Aarhus, så kultur kan jo være rigtig mange ting, men lige præcis det vi har valgt til udgangspunkt i, det er jo, at der er en rig mangfoldighed af mange forskellige kulturelle baggrunde fra de ansatte, der er her på stedet. Vi har faktisk ansatte og mine kollegaer, der kommer fra overalt i verden. Så det var oplagt at tage udgangspunkt i nogle af de lande, som de kommer fra. Hvad siger beboerne til det her? Jamen, de har udvist stor interesse for det, fordi de synes, det er rigtig spændende. Der har været en masse gode snakke og historier her de sidste par dage, hvor vi virkelig har fået ny viden, tror jeg. Både det har været lærerigt, og det har været spændende at høre om Grønland og Indien, men også at sætte det sammen i forhold til den kulturelle baggrund, de kommer fra. Så vi har sat det lidt sammen med det danske. Og egentlig både kigget på de mange forskelligheder, men også fået belyst, at vi egentlig jo har, på trods af vidt forskellige traditionel baggrund, forskellige traditioner, vi er vokset op med, så har vi faktisk også en masse ligheder. Oh.